Hvorfor er det ikke lokalt? Det er vores grad jo. Det er jo ikke deres. Men det er bare skrald, altså, det er jo bare noget sådan ud. Jamen, stadigvæk, vi skal betale for det så. Og hjemløse. Når hjemløse kommer, så er det bare sådan, ej, må vi ikke få noget af jeres skrald? Nej! Det er vores skrald. I må ikke... I skal betale for vores skrald. Er der kartofler dernede? Ja, der tog du. Så vil jeg tage dem. Salatblanding. Sur. Ej, det er lækkert. Spare ribs. Barne! Med lort. Ja, kom med dem. Altså nu. Tag dem. Pøller. Hvad er det? Her skal vi se. Grillpølser, Langeland. Hvad var det, der var den flåde der? Må jeg lige se udløbningsdatoen. Man kan ikke se det, men der står den 14. i 12. Det vil sige... Og lige nu, i dag er det den 12. i 12. Så det går altså 2 dage længere. 2 dage nu. Fair nok, den tager vi. Okay, bare lige vis os, hvor fucking mange bananer. Jeg skal da prøve lige at hælde dem ud. Vend bunden i vejret, og så... Og der er flere. Der er mange, du er helt ude. Nej. Og der er ikke noget galt med dem. Nej, der er ikke noget galt med. Okay, 2 sekunder. Vi skal lige have en opsummering. Hvad har vi fundet i dag? Først en pakke spare ribs. Nu skal vi sige, at vi var også ude i mandag, så skrald der. Det er bare, hvad vi har fra i dag. En pose bananer, som vi så, der var masser af dagen, som slet ikke noget galt med. Kom med. Fløden. Og hvad var der? Fløden, den var slet ikke for gammel endnu. Jeg ved ikke, hvorfor den ligger herude. 1 kilo æbler, vi har skyde på. Altså, fin stand. Risengrød, mere risengrød. Hvidløgsost. Snittet løg og porre. For gammel. Er de ikke for gamle endnu? Nej. Nej. Bare læg dem op. Langelænder. Grillpølser. Klassikeren. Over dem alle. Den pommes. Appelsiner. Appelsiner. Fin stand. Salat. Salad. Mixed salad. Den er helt fyldt, den her. Havregryn. Havregryn. Potatoes. Men var det hele? Det var det hele. Okay, super. Og det her, vi skal lige så understrege, at der var 1 container her. Superbest ligger 100 meter længere ned den gaden. De har 3 containere. Og de er låst af. Men den er låst af. Man må ikke tage deres skrald, faktisk. Sådan er loven. Men sådan er det. Hvor mange dage der er med til? Ja. Hvor mange? Altså, til en person. En person. En studerende. En studerende kunne leve af det der, jeg ved ikke. Jo, vi er lige på fritter, plus alle de kartofler. Der er fucking dessert til hver op. Der er risengrød til hver dag. Det er for vanvittigt. Det er ikke engang sjovt. Velkommen til Vibecenteret. Vi er på vej ind i Vibecenteret for at interviewe Føtex omkring madspild. Så spørger om, hvis vi må komme ud og så kigge i nogle af jeres, og så tage noget af det mad med hjem. Ja, okay. Det er svært. Det I nu har derude, lige kunne få lov til at tage noget, hvis der er noget. I jeres skrald, det er jo flot. Okay. Jeg har så været nede i Føtex nu og Emmerys og interviewet dem, men vi fik så ikke lov til at skralde noget der. Men vi tager selvfølgelig bare det, som vi allerede har skraldet i, over i Fakta. Vi tager det her, så vil vi gå op og lige diskutere, hvad det er, vi skal lave af det, fordi der er mange muligheder. Sådan. Okay, vi er altså oppe i stuen nu, og så vil vi skaffe et overblik over, hvad det er, vi har. Til morgenmad, så har vi den her yoghurt, som vi har fundet. Og vi fandt faktisk 2, men den anden, den har vi spist. Det her tager vi til morgenmad med noget mysli ovenpå, som vi har købt. Og så med nogle bananer ved siden af. Og så til frokost, der har vi rugbrød her, og så med det her hvidløgssmørost ovenpå. Der har vi så pølser, så tager vi nogle ristede grøntsager med flødesovs. Og til aftensmad, så har vi spare ribs og pomfritter og salat til. Yes, som I kan se her, så skaber det pænt stort opmærksomhed der. De sidder alle sammen og spiser det, og der er sgu ikke noget galt med det. 25 minutter. Mens vi venter på det der, så kan vi lige smage. Det var det der rugbrød, vi fandt, og det der hvidløgs noget ovenpå. Så skal spare ribsen ind. Bare sætte noget under. Det er så perfekt den. Sådan. Det kører. Og så herovre, så har vi fået sat det herover, hvor vi så laver noget pasta til, og så pølser.
Vi har lavet nogle rigtig dejlige pølser. Kend dem på flækket. Okay. Og så har vi lavet nogle svitsede porrer og det forskellige grøntsager. Og så har vi noget frisk pasta. Det friske pasta, hvis I har fulgt med, så ved I godt, at vi ikke har skrællet det, men det er købt. Men vi kan heller ikke få alt, kan man sige. De er lige så færdige nu. Jeg vil skyde på, at... Tjek dem her. Ja, de er ved at være færdige. Vi kan ikke selv spise mere. Bare roligt selvfølgelig smider det ikke ud, så lige om lidt så prøver vi at se, om vi kan få nogle andre til at spise det. Okay? Spare ribs og pomfritter. Ja, det er sådan noget. Det er for gammelt. Nej, det er skrællet, det skal.